Skal vi se. Andrea og Selina, I har i dag tabt her til Bristol. Desværre for jer. Men jeg synes, I kæmpede fantastisk. Tak. Hvordan har det egentlig været at være to piger på et drengehold nu her? Det har været... Det var anderledes. Ja, meget hårdt. De er hele tiden klar. De er hele tiden bag en, og man skal bare... Du skal ikke lige stå stille i hvert fald. Nej, lige at tænk hurtigt. Og, ja. Det er bare lige på. Spiller I klub til daglig begge to, eller? Ja. Hvor spiller I henne? Jeg spiller i Team 10 i IKAST. Og jeg spiller i Hamrum IF. Ja. Og hvad er det? Nu har I spillet en del kampe her i skolefodbold. Hvad er den bedste kamp, I har spillet, synes I? Jeg vil sige enten mod Bording eller mod Lundgaard. Ja. Hvad var særligt godt der? Det var fordi Bording, de kom sådan foran, men så fik vi kæmpet os tilbage til den. Men det var så også lidt nogle heldige skud, vi fik. Men også den her kamp, den er også så god. Der har vi altså også kæmpet. Den gik bare ikke så godt. Ja, vi fik ikke spillet så godt sammen. Nej, og ikke det var plejer. Lidt for mange høje bolde, og vi var ikke helt klar. Næste år, der er... Hvilken klasse går I der? Jeg går i 9. og... Jeg går i 10. Okay. Det vil sige, at I har vel plan om at samle et pigehold, har I ikke det? Det ved vi ikke endnu. Jeg tror ikke, der er nok piger, der gider at spille. Nej. Men det håber vi. Held og lykke med det næste år også. Tak.